Onsdag den 19. oktober 2019 stillede P1-debat spørgsmålet, er Nørrebro tabt? Det gjorde de efter, at Anahita Malakians, der tidligere har stillet op for Nye Borgerlige til folketingsvalget, hun valgte at sige op på sin arbejdsplads The Barn, efter at The Barn var udsat for hærværk. Hærværket var sandsynligvis politisk motiveret i det, at det stærkt venstreorienterede netmedie Konfront kort tid forinden havde bragt en artikel, hvor de udråbte Anahita Malakians som nazist og højreekstremist. Debatten er en ret harsk omgang for alle os, der har et nogenlunde ædrueligt forhold til sandheden. For eksempel så påstår Rosa Lund, at Nørrebro er et trygt, kærligt og inddragende sted. Og her taler vi altså om det samme Nørrebro, som vi andre kender til. Det sted, hvor der er bilbrande, bandeskyderier, bandedrab, hvor jøder ikke kan gå i fred, og hvor jødiske børn bliver opfordret til at finde andre skoler, fordi de ikke passer ind i det nørrebroske mangfoldighedskoncept. I debatten der nævnes det blandt andet, at formanden for Generation Identitær og hendes mand er blevet kontaktet på deres privatadresser af sikkert stærkt venstreorienterede personer, der har sat klistermærker og andet materiale op uden for deres bolig. Som reaktion på det, så nævner Rosa Lund, at Generation Identitær også har prøvet at komme ind på hendes privatadresse. Men lad os prøve at høre, hvad hun siger i radioen her. Det gør, at Nørrebro er et rigtig dejligt sted for mig at bo. Og så vil jeg bare lige tilføje, uden at starte en helt ny debat om Generation Identitær. Du kan prøve. Altså, ja, jeg kan godt gøre et forsøg. Altså, jeg vil sige, de har jo for eksempel også sendt alle mulige t-shirts og breve, og altså, jeg ved ikke hvad, til mig. Altså, de prøver også at komme ind på min privatadresse, som jeg så har, fået hemmelig nu, ikke? På grund af Generation Identitær. Rosa Lund siger altså, at Generation Identitær har prøvet at komme ind på hendes privatadresse, ligesom nogle venstreorienterede tilsyneladende har opsøgt Generation Identitærs formand på deres adresse på Amager. Og det er da en temmelig grov beskyldning, at nogen prøver at komme ind på folks privatadresser i et politisk øjemed, så jeg vil gerne have kvalificeret, hvad der egentlig var sket, så jeg ringede til Rosa Lund på telefonen for at få nogle svar. Det er Rosa. Ja, goddag Rosa. Er det Rosa Lund, jeg taler med? Ja, hvem er det? Det er Lars Andersen. Jeg er videojournalist. Ja, det er lidt et dårligt tidspunkt. Hvad drejer det her så? Det drejer sig om din optræden i P1-debat, hvor du sagde, at Generation Identitær har forsøgt at trænge ind på din adresse, eller komme ind på din adresse på en eller anden måde. Nej, det sagde jeg så ikke, men vil du være så og fortælle mig, hvad det her drejer sig om? Altså, de prøver også at komme ind på min privatadresse, som jeg så har, fået hemmelig nu, ikke? På grund af Generation Identitær. Jeg kunne høre dig sige noget om, at Generation Identitær har prøvet at... Hvor ringer du fra? ...komme ind på din adresse. Det passer ikke, det har du ikke sagt, eller hvad? Hvor ringer du fra? Jeg ringer fra mit kontor. Jamen, hvor er du videojournalist henne? Jeg er freelance journalist. Jeg tror, at der ligger ret præcis afskrift af det, jeg sagde i radioen på Generation Identitærs egen Facebook-side, som du vil kan tjekke. Men du nævner i hvert fald noget med din private adresse. Hvad handlede det om? Det handler om, at jeg har adressebeskyttelse. Men du nævnte også, at Generation Identitær havde prøvet at have noget at gøre med din private adresse. Du kan jo tjekke citatet inde på Generation Identitærs egen Facebook-side. Så de altså har ikke prøvet at komme ind på din adresse? Nu, jeg synes, du skal tjekke citatet. Nu finder jeg det lige selv. Hvad er det nu, deres Facebook-side hedder? Det er et godt spørgsmål. Det kan jeg ikke lige i hovedet. Den hedder Identitær med AI som E. Hvad skal du bruge det her til? Jamen, jeg synes bare, det er interessant, at du siger, eller at du i hvert fald giver det indtryk i et interview, at der er nogen, der har prøvet at signalere dig på din private adresse. Men jeg tænker, at du ringer med et formål, og det er et formål, spørger jeg til. Formålet er at få uddybet, hvad du sagde i P1-debat. Og hvad du mente med det, at de har sendt ting til dig på din private adresse, som de benægter inde på deres side, og at de altså har prøvet at trænge ind på din private adresse. Jeg siger, at de har sendt alle mulige ting til mig, breve, og jeg ved ikke hvad. De har jo også prøvet at komme ind på min adresse, som jeg så har fået hemmelig nu, ikke på grund af Generation Identitær. Og det er også rigtigt, jeg har adressebeskyttelse.
på grund af chikanefraggeneration. De prøver at komme ind på din adresse. Hvad mener du med det? Jamen, at de sender mig ting, og det bryder jeg mig ikke om at få sendt hjem til der, hvor jeg bor, og derfor har jeg hemmelig adresse. Så der er ikke nogen, der sådan fysisk har prøvet at komme ind på din adresse fra generation identitet? Nej, men det siger jeg jo sådan set heller ikke. Det ved jeg jo ikke, om der er. Men det tror jeg bedst, du må spørge dem om. Og det var lidt det indtryk, du gav i P1-debat nemlig. Det var bare det, jeg gerne ville have uddybet. Men det har du så fået nu. Okay, og så de siger også, at de ikke har sendt ting til din private adresse, men de har sendt ting til din folketingsadresse. Jeg har simpelthen ikke tid til at have den her formålsløse samtale med dig. Har de sendt ting til din private adresse? Jeg vil gerne vide, hvad du skal bruge det her til. Nej, det har de jo ikke, fordi jeg har private adresse, så man kan ikke sende ting til min hemmelige adresse, eller til min adresse, med mindre at jeg selv har oplyst den. Men er det ikke det, du siger i interviewet, at de har sendt ting hjem til din private adresse? Nej, jeg siger, på grund af generation identitær har jeg private adresse. Okay, kan jeg gå ind på deres hjemmeside og læse citatet? Hvad hedder det? Så de har aldrig nogensinde prøvet at komme ind til din private adresse? Du har ikke et formål med den her samtale, kan jeg høre. Jo, jeg vil gerne have udlyttet det. Kan du have en god weekend? Det havde Rosa Lund ikke lyst til at uddybe særlig meget. Det blev jeg ærligt talt ikke særlig meget klogere af. Altså, generation identitær har sendt ting til hendes folketingsadresse, men hun nævner, at de har prøvet at komme ind på hendes private adresse. Jeg ved ikke helt, hvordan de to ting hænger sammen, og da man spørger ind til det, så siger hun bare, at ja, det er fordi, jeg har fået privat hemmelig adresse. Ja, men hvad har det med noget at gøre? Hvordan gør det, at generation identitær har prøvet at komme ind på din private adresse? Det kan hun ligesom ikke kvalificere. Det er nok sikrest at antage, at generation identitær ikke har haft noget med Rosa Lunds private adresse at gøre. Så midt i alle absurditeterne i den her debat, hvor Rosa Lund påstår, at Nørrebro er et trygt, kærligt og inddragende sted, der er der nok røget en lille fortalelse af stemmebåndene på Rosa Lund, i det hun siger, at de prøver at komme ind på hendes private adresse. Det virker ærligt talt en anelse usandsynligt. Det, der dog overhovedet ikke virker usandsynligt, det er, at jeg bliver usandsynligt glad, hvis I støtter min kanal med enten PayPal på Subscribestar eller med bitcoins. Det gør, at jeg kan have det her som en slags deltidsarbejde og lave magtkritisk indhold, hvor jeg bider folk lidt i knæhaserne. Mange tak, fordi I så med, og vi ses i næste video.